længe jeg kan huske, har vi længtes tilbage til dengang jorden var grøn og fuld af liv. Og der var ferskvand nok til alle. Jeg kunne godt tænke mig at være dobbelt med kun rejsetid. Men en kæde er ikke dobbelt. En kæde er halv. Og hvis man kan rejse i tid, så kan man også ændre på tingene. Danske science fiction film gror ikke lige frem på træerne. Men i denne uge kan man netop plukke en sådan sjældenhed af det danske biografprogram. Max Kestners Keda er en film om tidsrejser, vild teknologi og et futuristisk smadret København. Men det er i mindst lige så høj grad et drama om mennesker og den tid, vi lever i nu. Carsten Bjørnlund har hovedrollen som en såkaldt Keda-agent ved navn Fang Rung, som er blevet splittet op i to identiske kroppe med samme bevidsthed. Rung eksisterer samtidig i henholdsvis 2017 og i 2095, hvor han i vores tid forsøger at finde research og information, der kan forhindre en global katastrofe i fremtiden, som har udraderet planetens ferskvand, planter og dyr. Men undervejs mister agenten ikke blot forbindelsen til sit fortids-jeg, men også sit greb om verdenen omkring sig. Det er næsten 20 år siden, at et dansk science fiction drama sidst havde biografpremiere. Nemlig Den udskældte skyggen med Lars Bom fra 1998. Ældre danske science fiction film svinger mellem det lettere og geniale. You know, this might not be the Savoy, but we do try to keep the rooms clean. Over det enormt pinlige. Jeg kommer tilbage, hurtigt! Til det uomtvisteligt klassiske. Men fordi der ikke findes mange danske film på linje med Keda, så har vi her på Movie valgt at dykke virkelig godt ned i den unikke films skabelse. Vi har derfor talt med skuespilleren Carsten Bjørnlund, visual effects supervisoren Martin Madsen, lyddesigneren Peter Albrechtsen, komponisten Jonas Struk og også instruktøren Max Kestner via Skype. Jeg er ikke sådan på nogen måde en science fiction nørd, men jeg kan bare godt lide eventyr, og jeg kan godt lide at og jeg bruger film som sådan noget flygten fra virkeligheden. På den måde er det dejligt nok at lave sådan en. Jeg kan bedst lide dem, hvor der er en historie, og hvor der måske er et filosofisk lag i dem. Eller sådan noget. Altså, jeg er ikke så optaget af Fifth Element eller sådan noget der. Altså, selvom det er også fantastisk nok, men ikke så meget der, jeg har været interesseret. Da jeg så filmen, så var der sådan et par andre film, der sådan lige for mig sådan vagt lidt genklang. Jeg tænkte på 12 Monkeys, også fordi den jo også har tidsrejse-elementet, og så også Tarkovskis Stalker, som også har det her filosofiske element, som du lidt taler om nu. Havde du sådan et par forbilleder i forhold til Keda? Ja, det er klart, at sådan to film som dem, de har jo været diskuteret, altså blandt særdeles Stalker har vi siddet og kigget på og diskuteret, både sådan en fotografisk reference og også sådan, hvad kan man sige, hvordan laver man en film uden at have alle pengene, som der skal til. Altså, der er vi jo ikke lige så radikale som den, men derfor kan man godt lade sig inspirere af og lade sig til, som jo 12 Monkeys, tror jeg, er inspireret af. Den sådan har vi også kigget på, ikke? Så vi har jo været i de film, og der har dem som referencer, som vi selv synes var spændende. Det er jo interessant, fordi det er jo næsten 20 år siden, når det sidst har været en dansk sci-fi spillefilm. Og når man tænker netop på, at det er din første fiktionsfilm, så er der jo det der åbenlyse spørgsmål, der er, hvordan kan det være, at du som dokumentarinstruktør kaster dig ud i en så, ja, hvad skal man sige, aparte, særegen genre, som sådan dit første altså fiktionsværk? Det er der flere grunde til. Altså, den ene grund er jo, at jo hele tiden prøve at opfinde sig selv igen og finde på noget, der er udfordring, noget, der er svært. Det er også et forsøg på at ramme ind et sted, som ikke er helt fortærsket, som der ikke allerede findes en masse af, som man så skal forholde sig til. Man kan sige, det var sådan et åbent sted, hvor man bare kunne byde ind, uden at skulle kritiseres for ikke at leve op til alle de 20 andre danske science fiction film. En af de fine ting ved Max, synes jeg, det er netop, at han for det første våger at tage en genre som sci-fi, der er så uprøvet forholdsvis herhjemme, ikke? Og besværlig på en eller anden måde. Ikke? Og så alligevel, når vi så er på arbejde, ikke drukne i alle de teknikaliteter, men insisterer på historien om mennesket og fortællingen om mennesket, og den udvikling, som det menneske og de mennesker
gennemgår, og de valg, de træffer og ikke træffer osv. Mm. Det synes jeg var enormt fint. Altså, så for mig kom det aldrig rigtigt på arbejde til at handle om noget teknisk. Det var historien, der var i fokus. Far? Ivan var her i dag. Ivan er en god dreng. Han kunne godt tænke sig at være forsker ligesom mor. Jeg tror, han bliver en god videnskabsmand. Skal du også være forsker? Hvis jeg lever. Selvfølgelig lever du. Altså noget af det, jeg synes var interessant ved ham, fordi det er jo lige på noget af det, den actionfigur, han har. Altså, men at han blev ind også med noget sårbarhed oven i det. Det synes jeg gav noget til det, som jeg ikke havde set i rollen, før han kom med det, som jeg var glad for. Altså, og så viste han sig jo også at være ekstremt kropsbevidst, hvilket måske i nogle situationer er fuldstændig ligegyldigt, men på de her optagelser, hvor han jo skal bevæge sig rundt på en række pletter og kigge i den rigtige retning, hvor der ikke er noget af det der. Altså, der viste det sig at være et kæmpe aktiv, at han er så kropsbevidst. Kastanjetræer. Kan du huske Copenhagen City sidste kastanjetræ? De fløjte gennem luften. Vi var vel 7-8 år. Når man har en skuespiller, som skal spille over for sig selv, have dialog med sig selv, bevæge sig omkring et kamera, som bevæger sig, det kræver en helt uhyre præcision fra skuespilleren og fra kameraoperatøren lidt mindre, fordi kameraoperatøren gør det faktisk kun én gang. Så gemmer en computer al dataen, al fokus, flytning, al bevægelse, alt op og alt ned, kameraet laver. Det bliver gemt i en robot, så robotten den gentager præcis den samme bevægelse en gang til. Men for at Carsten ikke bare skal spille ud i luften, så skal han spille over for en anden spiller. Det vil sige, at der skal være en spiller, som ligner Carsten, som går præcis i Carstens sko, hvor Carsten han gik, kan sige hans replikker med præcis samme tempo og med præcis samme placering, så Carstens eyeline passer, og de rent faktisk snakker sammen. Og det er meget kompliceret. Ved du, hvor jeg var i går? Jeg var i zoologisk have. Jeg så tiger, elefanter, isbjørne. Jeg kan ikke forklare dig det. Vi kan tage dig hen nu. Så viser jeg dig giraffer, aber. Så finder vi logbogen senere. Vi har ikke tid. De har allerede målt udsving på 3 promille. Vores tilstedeværelse her begyndte at påvirke historien. Det var en fed øvelse, altså. Jeg vil sige, hold kæft, de var tjekket, de folk, der var ude med apparaterne, ikke? Altså, det var nogle sjove dage. Altså, selvom at man sådan, og folk kom sådan, ja, nu i dag har vi jo en meget teknisk dag, og det kan godt være, og sådan, jeg synes, det var skideskægt. Jeg synes, det var mega sjovt. Det var også frustrerende nogle gange, men det var helt vildt sjovt at prøve det der med at forestille sig, nu siger jeg det her, og lige om lidt skal jeg så sige det her. Hvordan vil jeg sige det, og hvordan reagerer jeg så nu på, at jeg siger det her? Altså, det var helt crazy. Hele filmen er en stor konstruktion af spejlinger. Og det er jo fordi, jeg synes, at det, der er sjovt ved science fiction-film, er egentlig spejlingen af os selv, vores eget samfund, vores egen tid, og hvordan vi ser på den, og hvordan vi vælger at bruge den. Så tror jeg, en ting, der var meget vigtig for mig, var, at byen ikke var en fremtidsby, jeg ikke kendte. Altså, det er jo derfor, den ikke foregår om 300 år, eller om 1000 år, eller ude i en eller anden uvis fremtid. Du kan bevæge dig rundt i byen og tænke, gud, det var der gamle kongevej, det der. Hans hele energien og hans tilgang til projektet har gjort, det at kunne lade sig gøre. Jeg tror, alle andre instruktører, jeg kender, de har tænkt, lave en science fiction film for 22 millioner. No way, det kan ikke lade sig gøre. Max er vant til at lave dokumentar. Han tænker, 22 millioner, det er fandme mange penge. Det kan vi da lave alverden for. Så Max tilgang til det har bare været at se muligheden i det. Og han har været, jeg vil ikke sige ydmyg, men han har været meget undersøgende i, hvordan vi ligesom kunne bruge det, vi havde til at udvide vores univers. Og på den måde har han jo også været super medgørlig i forhold til løsninger, fordi han forstår, at der er nogle rammer, der er nogle ting, nogle fortællegreb, vi er nødt til at bruge for at kunne løse en historie. I virkeligheden så er vi gået lidt old school. I stedet for at skyde på med green screen, som man gør på moderne og mange store amerikanske film, skyder man fulde scener i green screen, så har vi skudt den med en projektionsløsning, hvor vi har bygget et studie omringet af lærere, hvor vi laver al vores visual effects arbejde inden. Så blæser vi det op i video, som er over 50 meter bredt hele vejen omkring sættet, så man live inden fra selve sættet af vil kunne se ud på den fremtid, som er derude.
Man vil kunne ændre det, man vil kunne animere det, vi vil kunne have både der sejler ned på kanalerne, vi kan have fugle, der flyver forbi. Og ved at trykke på en knap, kan du skifte mellem nutid og fremtid og dag og nat. Der er næsten ikke noget, der sådan er tegnet, som ikke var der, eller at man stod med en green screen og skulle lade som om eller sådan noget. Så det vil sige, det var enormt nemt, fordi så skulle jeg jo bare forholde mig til, om den der, den er der. At der så var sådan noget med, at vandet var forgiftet og alle de der ting der. Det er jo noget, ens fantasi må hjælpe en med, og det håber jeg er lykkes. Det var ret vigtigt for os hele vejen igennem, at fremtiden ikke var pæn, at den føltes ægte, men at det var en skoldet fremtid, hvor at jorden var brændt af. Der var ikke noget grønt tilbage. Træer har man ikke mere. Det hele er saltstorme, kæmpestore vandmangler. Så det var sådan en ret ubehagelig fremtid, man gerne ville tegne. En af de måder, vi har valgt at løse vores store vandbilleder på, fordi vi har jo skulle løse de her billeder, hvor vi skulle have vandkanaler, som løber gennem København. Det har vi gjort ved at blande locations, så vi har fundet en helt præcis placering af vores kamera i København, hvor vi ved, det er herfra, vi gerne vil have vores billede. Så har vi målt hele locationen op i forhold til, hvor brede er vejene, hvor er kameraet, hvor kigger det hen, hvor vil vores spillere være henad, hvad er det, vi kommer til at se. Så har vi fundet en tilsvarende location i et havnemiljø, hvor vi har kunne finde nogle kanaler, hvor vi kunne placere nogle både, sådan så vi har kunne skyde nogle plates af de både og af de skuespillere i en vinkel, som så kommer til at passe til. Efterfølgende så sætter vi det så sammen digitalt. Man sætter nogle nye digitale vægge ind, man flytter lidt på tingene, og så mattepainter vi, fordi de billeder, vi tager af København, de ligner jo København, som du kan på København så i dag. Så det hele skal have et overlay af det, vi kalder mattepaint, som maler patina, maler selvteksturer, så bygger vi en masse 3D-modeller. Vi har en masse 3D-ventilationssystemer, små havnepladser og alle mulige forskellige ting, som vi forestiller os, at der kunne være i det her billede. Da jeg så de første scener, de der totalscener ud over København, der står under vand, så var det simpelthen så nemt at gå i gang. Altså fantasi og forestillingsevnen, den fik ingen grænser lige pludselig, da jeg så de her stills og de her billeder. Keda, der var Vladislav Delay allerede hyret i forvejen. Og så skulle Max Kirstner finde en komponist, som så kunne skrive mere tematik eller signatur temaer til filmen. Og så blev jeg kontaktet. Og tilfældigvis så svinger vi sindssygt godt sammen. Og sammen med Peter Albrechtsen, så har vi delt lyde. Vi har også brugt nogle af undervandslyde og nogle altså andre lyde, som vi har samlet. Vi har brugt stemmer for filmen, som vi har samlet. Der er sådan nogle, der bliver talt ret mange sprog i den her film. Så der er jo, der er jo forskellige stemmer, vi bruger. Fang Rungs datter nynner hen over nogle af vores ting. Så der er jo alle mulige forskellige collagearbejde, som bare har gjort det endnu mere inspirerende. Eller ligesom har været frit lejde til at fyre den af og gøre, hvad vi skulle. Ikke? Science fiction er jo fantastisk, fordi det er sådan et helt univers, der bliver skabt. Og på den måde er det jo bare en total gave som filmmager at få lov til at etablere sådan et helt univers. Og nogle af mine sådan favorit science fiction film er også virkelig film, hvor de sådan virkelig skaber og etablerer sådan et helt specielt univers. Film som Blade Runner, som på mange måder har inspireret mig til Keda. Fordi den har det her sådan multikulturelle i sig, hvor der er rigtig mange forskellige nationaliteter, der mødes, og man ligesom har skabt sådan en fremtidsby, som ikke er pæn og nydelig og smart og super futuristisk og moderne, men derimod ret sådan beskidt og larmende og fyldt med alle mulige stemmer og alarmer og bibende mærkelige maskiner. Don't walk. Don't walk. På den måde har vi ligesom også i Keda ligesom arbejdet med, at miljøet er meget sådan grumset og fuld af sådan mærkelige, uforklarlige lyde og fænomener. Og det gør, at der hele tiden er sådan noget, der står og vibrerer og sitrer og er sådan lidt støvet og snasket og giver sådan en
synes jeg, en troværdighed og sådan en følelse af virkelighed med det her aparte vandunivers. Altså netop det her med mange kulturer, der mødes i et fremtidens København, som kan samle mange forskellige nationaliteter. Det kommer jo til udtryk i den sekvens, hvor vi på lydsiden har først ringer rådhusklokkerne, som vi alle sammen kender, som er måske den mest ikoniske københavnerlyd overhovedet. Og så bagefter så kommer der sådan en kald til bøn fra de arabiske lande, den her mellemøstlige, meget, meget ikoniske lyd derfra. Og bare mødet mellem de her to kulturer, synes jeg, virkelig er fantastisk og siger noget om, at København i fremtiden lige pludselig er et multikulturelt sted. I filmen er der jo helt vildt mange forskellige sådan maskiner og ting, som skulle have en helt speciel lyd. Og i stedet for ligesom mærkelige digitale lyde, så arbejdede jeg helt bevidst med at få fat i en masse sådan analoge ting, som ligesom organiske elementer, som kunne skabe de her lyde. Så der er for eksempel helt vildt mange damplyde til alt lige fra, når han rejser sig på sin stol i fremtiden. Til en elevatordør, der åbner. Men til bådene, så hørte jeg om den her helt specielle såkaldte øjlersdisk, som egentlig bare er sådan en slags forlystelseshyggedims, som er sådan en plade, som man roterer, og så spinder den simpelthen, og den bliver ved og ved og ved og ved, og får sådan en helt speciel lyd. Som da jeg bare hørte den første gang, tænkte jeg bare, wow, det her skal vi netop bruge. Hvorfor bruge sådan en? Jamen, det var jo fordi, at normalt eller tit til sådan nogle fremtidsmotorer, så bruger du alle mulige synthesizer og sådan noget. Og jeg synes bare, det var enormt interessant at bruge noget, der faktisk var organisk, en lyd, der egentlig ikke er manipuleret, men bare lyder helt vildt. Altså netop fordi jeg var involveret i projektet fra fødslen, var jeg lige ved at sige, så havde vi lang tid til at optage alle mulige forskellige lyde. Det, der jo faktisk er sket i løbet af de sidste par år i Danmark, det er, at der pludselig er kommet de her orkaner, pludselig voldsomme vindfænomener, som vi så har sørget for at optage. Så det, man hører i filmen, er sådan en blanding af de her ting, men da vi så først lagde alle de her vindlyde på, så var det som om, det faktisk ikke var nok, man havde brug for, at det også havde en ekstra dimension, en ekstra fysisk effekt. Så der er blandt andet nogle lyde af håndgranater, som jeg optog på en kaserne, som har den her voldsomme, sådan eksplosive lyd oven i vinden. Det var nok den mest inspirerende og nemme scene at lave, fordi det var sådan lidt, wow, hvad sker der her? Det er jo det værste, der kan ske, følelsen jeg fik. Så der gik jeg hen til klaveret og begyndte at spille A-mol, As-mol. Og det der onde halvtonetrin, det blev lige med det samme, var det bare sådan, det er det. Jeg tror, vi har ikke haft andre bud på den scene. Det var ligesom det, som blev det tema.
Jamen, det er jo en rejse, for det er jo den lettere, smukke melankoli fra 2017, og så over til det helt dystopiske saltstorm-ondskab. Så det er jo en rejse, man ligesom kommer igennem musikalsk på det her soundtrack. Og så har vi Tainted Love, som er super smuk ny version. Jeg har ikke set Tainted Love komme på den måde, og hørt den på den måde nogensinde. Det er en meget, meget smuk version med Mette Lindberg. Lad mig hente ham. Jeg ved, jeg kan. Med både dig og ham i fortiden ville det være umuligt for os at nå jer. Ministeren havde ret. Jeg var nødt til at gøre en ende på det. Du ville komme til at leve, men uden mig. Været så på en dansk og en international, relativt stor international science fiction produktion med The Thing, jo. Plotmæssigt kan det jo ikke rigtig helt sammenligne, selvfølgelig. Nej. Men jeg tænker stadig, produktionsmæssigt kunne jeg godt tænke mig sådan at høre, sådan, hvad har været nogle af de sådan markante forskelle, der har været på at arbejde på sådan et relativt stort projekt udenlandsk, og så sådan et dansk science fiction projekt? Den ligesom åbenlyse forskel er, at vores hold var altså en fjerdedel af, hvad det var derovre. Ikke? Det er sådan en ydre forskel, men hvis man skal gå rent sådan fortællemæssigt til værk, så synes jeg, at den væsentligste forskel, og det, der gør, at jeg holder mest af den danske version, det er, at det var historien, der var vigtig. Hvor jeg oplevede med The Thing, at det var meget en teknisk legestue for alle de involverede, faktisk. Ikke? Altså, der blev ikke rigtig gået så meget til vaflerne rent fortællemæssigt og karaktermæssigt og alle de der ting, som jeg bedst kan lide. Mm. Men tror du, Keda kan være med til at åbne op for flere danske, lidt mere skæve genrefilm? Jamen, jeg håber og tror faktisk, at der er genrefilm på vej her. Det synes jeg sådan kan høre i trommerne. At især nogle af de unge instruktører, der kommer frem nu, er interesseret i at udfordre genrerne og udforske genrerne. Ikke? Og det synes jeg er super fedt. Altså, jeg synes, det er fedt med genrefilm. Man kan sige, at det er klart blevet lettere og billigere at lave visual effects, og derfor vil vi se meget mere af det. Man har fået mulighed for at fortælle nogle nye historier, og det gør instruktører mere og mere brug af. Jeg håber da virkelig ikke, at der skal gå 20 år mere, før der kommer en dansk science fiction film. Der er jo en hel generation af filminstruktører nu, som elsker den her type film. Altså, og jeg synes, det er fantastisk, at lige nu har vi actionfilm, vi har zombiefilm, vi har science fiction film. Altså, vi har alle de her forskellige genrefilm, hvor der også virkelig er mulighed for at skabe nogle helt sådan fantastiske filmfortællinger, som jeg virkelig tror, der er et publikum til derude. Og som jeg tror, der bliver et større publikum til, hvis man bliver ved med at ligesom vise, at det her, det tør vi godt i Danmark. Hvor forestiller du dig sådan helt reelt, at vi er i 2095? Er Keda sådan en repræsentation af Max Kestners virkelige forestilling om, hvordan Danmark ser ud i 2095? Altså, det har været et bud på at sige, at sådan her kunne verden se ud i 2095. Vi synes, det var et realistisk bud. Vi har jo snakket med en masse forskere om, hvad kan man forestille sig, hvad er sandsynligt, der kommer til at ske. Og så har vi bygget historien oven på den sandsynlighed. Men det, man også hurtigt finder ud af, det er jo, altså, at forskere de kan jo ikke regne med de ting, der ikke ligger foran dem. De kan jo ikke medregne, om der er nogen, der er en krig, eller om der bliver opfundet den ene eller den anden ting. De jo regner ud fra, hvis verden ligesom glider videre, som den gør nu, så vil det være et sandsynligt scenarie. Og det scenarie har vi så brugt, men nu hvor der ikke er nogen, der kender fremtiden, så har vi jo lov til at digte præcis, hvad der passer os ind i det. Jeg tror, jeg er hverken sådan optimistisk eller pessimistisk omkring det. Jeg er måske bare en lille smule nervøs, fordi jeg har børn og sådan. Altså, så det interesserer mig selvfølgelig, om der er et sted, hvor mennesker kan leve om 50 år. Filmen er ikke bygget på den nervøsitet eller ud af sådan et miljøspørgsmål. Filmen er mere bygget på ideen om, at du faktisk kan ændre fremtiden.
Men der er bare kun et tidspunkt at gøre det på, og det er i dag. Fordi når du er ude i fremtiden, så er det for ting, der ændrer. På den måde kan man sige, at filmen er også en hyldest til os, som vi er alle sammen agenter i tid og rum. Og hvis vi fanger rummen ind i filmen, kan ændre fremtiden, så kan vi andre faktisk også, uden at rejse i den, bare ved at være inde.